Ja, kære løbere, mine damer og herrer, rigtig hjertelig velkommen. Velkommen til Lillebælt halvmarathon 2014. Samtidig det danske mesterskab i halvmarathonløb. Ja, netop her er starten gået på dette års udgave af Lillebælt halvmarathon. 11.000 løbere passerer i disse øjeblikke forbi her, på vej ud på de 21 kilometer og 97 meter. Her hvor vi ser frontgruppen, og i øjeblikket så ser vi altså favoritten her i dag, Jesper Favrskov, den danske olympiske deltager på maratondistancen ved London OL 2012. Han er let genkendelig i sine blå og hvide strømper. Så er vi nået ud til Lillebæltsbroen, og det er helt sindssygt, sådan det udvikler sig. Det er sindssygt taktisk. Mads, han kan lige kommentere på, hvad der sker i øjeblikket. Det er helt sindssygt. Det er helt sindssygt. Det går ekstremt langsomt. Det tempo, vi er med at gøre i. Nogle af de løbere, de ligger og løber det her tempo stort set på deres relativt rolige ture. Der er sket det i forhold til den første kilometer, hvor vi havde en separering af eliteløberne. Så er hovedfeltet kommet op til eliteløberne og blandet sig med dem. Og det, der er interessant også, det er, at det går så langsomt, at den førende kvinde, Louise Langelund, ligger faktisk lige bag hovedfeltet nu, eller lige bag førerfeltet. Det siger lidt om, hvor langsomt de løber. De løber omkring 37 minutter per 10 km i øjeblikket. Så det er virkelig langsomt for dem her. Ja, vi ligger jo til en sluttid, der er 10-12 minutter langsommere, de fleste SP er her, så det siger lidt om tempoet. Og netop de to løber her med Theis Nihus, der jo ligeledes var en af VM-deltagerne. Theis Nihus havde ikke et prangende VM, da han var med ved netop det, så der er nok ingen tvivl om, at der skal rettes op på rigtig mange ting, og det kan man ganske glimrende benytte lejligheden til netop her, hvor løberne stadigvæk er i Jylland. De har løbet 7 kilometer. Tempoet er altså dalet noget, men som vi sagde lige før, så er Theis og Jesper, de ligger altså sammen nu. Vi har igen forreste kvinde i billedet, og der er så løbet i 36 minutter på nuværende tidspunkt, og når jeg kigger op på storskærmen, så ser det meget rødt og blåt ud, og det vil sige, at det er en flok Aarhus 1900-løbere, der samler sig omkring Louise Langelund, og hun har så passeret 10 km i 35-36. Nu begynder løbet altså at få en lidt anderledes udvikling, end det vi måske havde forestillet os. Ja, Theis, han har fået et hul til Jesper, og han har ikke bare fået et hul, han udbygger det stille og roligt. Han ser ret let løbende ud. Så det bliver spændende, om Jesper han har valgt at holde et andet tempo, og tror han kan snige sig op, eller Jesper han bare ikke kan følge med Theis. Og deriblandt der finder vi Louise Langelund Batting, Aarhus 1900. Den førende kvinde her i dette løb, favoritten, og som det står her, 36 år gammel, fra Aarhus 1900. Vi stiller om endnu en gang ud til ruten, ud til Theis, der i øjeblikket er førende løber, Theis Nihus. Og vi kunne fornemme herfra kort billede, fornemmer jeg, afstanden så ud til at være større, Gitte. Ja, og så kan det jo altså også godt skyldes, at der er problemer hos Jesper Favrskov. Han har, så vidt jeg er orienteret, fået en mindre skade i sin læg under sidste uges DM på 10.000 meter. Louise Langelund Batting førende i øjeblikket med 1 minut 38 sekunder. Så det tegner her efter 10 kilometer på damesiden til den ventede, meget sikre sejr til Aarhus-løberen. Vi er ude ved Hinskavle, det er omkring 17 km mærket. Og det er jo faktisk her, at halvmaratonet måske har taget sin afgørelse. Hvad ser vi? Vi ser, at Theis han ligger til guldmedalje. Favrskov han ligger til sølv, og Peter Bæk, han ligger til en rimelig sikker bronzeplads. Og så har vi fortorpen hernede, cirka 200 meter til Havnegade, kære publikum. Så nærmer vi os det tidspunkt, hvor vi skal tage imod vinderen. Og så har vi ham netop hernede. Foran har vi Mercedes-bilerne kommet netop her fra P. Christensen Biler. Og mine damer og herrer, vinder af Lillebælt halvmarathon 2014. Han kommer af Theis Nihus, Viborg Atletik og Motion, på vej mod en stor triumf, på vej mod sejren i halvmarathonløbet der. Glad ser han ud, løber i mål netop nu som vinder. Tillykke til Theis Nihus. Og så ser vi netop her endnu en gang fortroppen, de førende løbere. Så kommer hun netop ind på Havnegade. Louise Batting Langelund, Aarhus 1900. Om
500 meter, måske mindre, vinder af Lillebælt halvmarathon 2014. Og så her cykelmotionisten, der har arbejdet rigtig hårdt, Ingrid Fyring, der kom her. Her har vi Louise Batting Langelund. Om et kort øjeblik Danmarksmester i halvmarathon. Glad ser hun ud. Tillykke Louise Batting Langelund. Første kvinde ind over målstregen. Tillykke her med sejren. Vi står her med vinderen af Lillebælt halvmarathon 2014 og nykåret dansk mester Theis Nihus. Kan du ikke lige prøve at beskrive den følelse, du står med lige nu? Det er helt fantastisk. Altså, jeg havde som sagt et rigtig skuffende VM, hvilket jeg var meget træt af. Jeg har været skadet siden faktisk, og det var først i mandags, jeg sådan rigtig begyndte at træne igen. Så jeg har ikke lavet, altså det er ikke for at undergøre min præstation, men jeg har bare ikke trænet mere. Jeg har løbet 80 km de sidste 3 uger, hvilket er halvdelen af hvad jeg plejer. Men jeg vidste ikke, om jeg skulle starte, eller hvor meget skaden havde betydet, men... Vi kunne se ude på ruten, at du kiggede tilbage en hel del gange, så hvornår havde du fornemmelsen, at nu var den ved at være sikker? Jamen, jeg er en angrebstype, så altså, jeg festede lidt og lukkede Jesper gå og tænkte, se om der er nogen af de andre, der tør, og det var der ikke, så tog jeg chancen og tænkte på, at jeg godt kunne løbe op til ham ude ved 6. Og så ude ved 10 eller 11, der tror jeg, der prøver jeg lige at se, hvad der sker, hvis jeg rykker opad, og så fik jeg hul, og så tænkte jeg prøver at blive ved, men jeg har godt mærket ude ved Hindelskov Slot der omkring, der er det hårdt, der sled det på mig. Og så, mine baglår, de stivnede til sidst. Men hvilken kulisse, hvilken fantastisk sidste kilometer ned ad bakke ind til alle menneskerne. Det er fantastisk publikum, fantastisk løb. Og hvad gik igennem hovedet på dig her de sidste 100 meter ind, hvor du så trods alt kunne række armene i vejret, og hvor du nok var nogenlunde sikker? Personlig revanche, jeg tror, det er det, der kommer til mit hoved efter VM. Louise Batting, du har været dansk mester i cirka 1 minut nu. Prøv lige at beskrive den følelse. Det er fedt. Det er rigtig fedt. Og for os her nede i målområdet, så er det ud som om, at løbet formede sig ganske fornuftigt. Hvornår havde du fornemmelsen af, at det her det skal nok holde hjemme? Jamen, det kunne jeg fornemme sådan rimelig hurtigt, men jeg er spændt på, om jeg kunne holde tiden også. Men det gjorde jeg. Så tiden svarede rent faktisk til dine forventninger? Det er over forventning. Det er PR med 20 sekunder.